Ja, det er modtagelse af BBC radio på min HF station med udvendig antenne, det er på en trådantenne. And the building is completely destroyed. There's dense black smoke. Det her er så tidssvarende på en håndstation. Vi vil lige finde frekvensen her. Sådan. Og det er jo altså indendørs. Og det er kun på sådan en lille bitte antenne, som den der, man kan se i billedet. Det kan lige endes. Jeg prøver at gå udenfor. Nu er vi så Så det kan jeg lade sig gøre på en lille håndstation. It will have such memories. It will scar their entire life.